God onsdag, alle mand. Jeg håber, at I er klar over, at den regering, vi har nu, de er islams højre hånd. Altså, de har jo lavet så du får så straf for at brænde Koranen af, hvis en person voldtager et spædbarn. Så det næste er vel, at de vedtager, at der skal være sharia-lov i Danmark. Så det kan være, at de er blevet betalt godt af muslimerne, jeg ved det ikke, men altså, hvorfor ikke bare få hele landet væk, i stedet for i små bidder? Altså, fordi jeg er da godt klar over, hvad der sker, det kan godt være, at I andre ikke har opdaget noget som helst, men selvom de forværrer det væk i små bidder, så forværrer det hele væk på en gang, men så er alle bare klar over på en gang, at I er islamisternes højre hånd. Og Danmarks diktator, der sidder så hårdt på posten, altså jo mere kriminel man er på Christiansborg, jo højere post får man. Men kæft, det er et spil for galleriet, man bare de kan få os til at skændes med hinanden, og så vi ikke holder øje med, hvad de laver. Så er de tilfreds.